de fleste mennesker har jo fri mandag, så jeg tænker nærmest, det er en god dag og onsdag, fordi de fleste mennesker har jo fri. Ja, men det er fordi, han, ifølge hans kontrakt har han ikke held i dag. Hvad er det, han laver? Siger du? Nå, ja, jeg tror faktisk, jeg har spurgt om så 4 gange eller sådan noget efter. Bare glem, jeg har spurgt om det. Du har sagt det. Jamen, kan du så huske, hvad han er? Nej. IBM med firmaet eller eller andet. Jamen, jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg tror, han hjælper med at opstille alt sådan noget software og programmere det. Hvad er han uddannet? Jamen, det er jo PBA IT, hvor de laver alt muligt med både økonomi og programmering. Hvad sagde du? PBA og IT. En professionsbachelor. Mm. Det er ligesom mig. Sådan har jeg også. Altså, ikke lige det der, vel? Ja. Ja, så min kandidat oven i min, kan man sige. Så han er faktisk ret nice til at programmere efter ham. Hæ? Fancy. Ja. Så de er i gang med at lave alle mulige fancy apps og alt muligt i PT. Ja, der er også gode penge i, hvis man er god til at programmere, så kan man godt tjene voksen. Ja, det var min drøm engang. Okay, ja, det er sgu været min drøm. Jeg kan godt programmere lidt, men ikke sådan noget, jeg... Altså, ikke godt nok til, at jeg vil kunne lave en karriere ud af det og sådan. Altså, jeg plejede engang at lave sådan noget, du ved, sådan noget, ja, sådan noget, altså meget lobby programmering. Men folk har også forskellige holdninger til, hvad programmering er, altså sådan, fordi, altså, jeg kan, sådan noget softwareprogrammering kan jeg ikke lave, men jeg kan jo lave sådan noget hjemmesideprogrammering. Ja. Men hvis man er sådan hardcore noget... programmerer, så er der mange, der ikke anser det som værende rigtig programmering. Hmm. Det ved jeg ikke. Jeg lavede på et tidspunkt sådan noget, hvor i et program, hvor man skal opstille en masse conditions for, at så kunne man få sådan en bot til at farme for en. Nå, altså så ikke måtte jeg selv lave programmer. Nej, altså det var sådan noget mobilspil. Og så spillede jeg det på en emulator på computeren, og så fik jeg sådan en bot til at grinde natten lang. Så var det jo bare lidt sådan noget med, at den skal blive ved med at trykke på det her, og så når den her condition er opfyldt, så skal den gøre det her i stedet. Ja, og det giver mening. Ja. Og så efterhånden, så blev den faktisk kommet ret kompleks med lillebot. Hold da. Den kunne scrolle alt muligt og købe de rigtige ting. Det var ret fedt. Mm. Hmm. Hvad er hun for en hende der? Men det er lidt mærkeligt lige pt, hvis jeg skal være sammen med min tvillingebror og hans kæreste. Hvorfor det er mærkeligt? Fordi de er stadig totalt in love, så de... Jeg er meget forelsket lige pt, så når man er sammen med dem, så føler man sig meget som tredje. Meget hvad? Meget som tredje jul. Ja. Nå. Fordi de slet ikke kan få... Men der er jo også andre, det her, altså. Det er jo ikke de eneste gæster der. Åh, nej. Men... Det er jo hovedsageligt dem, jeg... I hvert fald sidst rendte rundt med. Da vi var nede i og se det der hus. Der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Se et hus. Fjordens hus. Nå. Det er den her, hvor man skal dræbe et x antal. Ja. Det er faktisk meget sjovt, jeg kan godt lide det. Den er også, det er også godt at være Azmodan her. Det går ikke specielt godt dog, man. Normalt så er det godt at være Azmodan. Men i mindste så går det vist godt faktisk. Ja, men det er også... Ja, jeg tror faktisk lidt dårligere, det går faktisk fint for os. Ja. Nå, så skal vi bare nuke alle dem her. Ja, simpelthen skal bare destroy dem. Mm. Nå, det er det, jeg har med at gøre. Ja. Jeg bryder mig heller ikke om den der med dragen, jeg synes den er lidt for... Ja, jeg bruger mig da godt. Dragen og så den der anden en, hvad var den? Jeg kan ikke huske, hvad det var.
Nå ja, det er den der med de der... Nød. Ja. Den er lidt til småløb. Nu dør han. Hey, nice. Oh, I love how to do. Ja, Chromie, hun er sådan en nuke ting, er hun ikke? Jo, det er hun. Hun skader virkelig meget. The universe. Ja. Han står altid bare og døber ham, jeg ved ikke, ja, om det er han står bare og healer sig selv. Ja. Nå, nu ved jeg sgu ikke. Eller jo, nå. Hvad? Han er i live? Okay. Au, das. Hjælp. Hvad sidder de bare lige? Hey, jeg nakkede den ind. Nice. Det er altid noget, man ikke kan tage kills eller sådan noget, ligesom i LoL. Ja, der er ikke sådan noget kills eller sådan noget. Altså, ja. Jeg tænker ikke, sådan kills betyder så meget i det her, men når lige får kills, det er sgu sådan lidt lignende. Ja, jeg kan godt huske, i LoL, hvis man som support kommer til at læse det kill, så bliver man bare totalt... Det er det samme i Dota. Det er, folk går fuldstændig mok, fordi man ikke må få det guld, det giver og alt det der. Man, altså, ja. Det er meget mere avanceret end det her. Det er så meget mere simpelt på alle måder. Men det er også åndssvagt nogle gange, fordi man vil jo bare gerne secure et kill, altså. Another shrine will be active soon. Do not let our enemy claim it. Hold up. Man kan næsten ikke se dit mount. Nej, han er så fed, han ikke kan se det. Ja. Jeg tror, den kan være ham. Nå, de andre. It is time. Defeat the shrine's guardians and let loose the punisher upon our foe. Hvorfor er det 3? Nå ja! Nå, det kunne jeg godt huske. Ligesom i Dota, der kan nok det tage, hvis man... Ja.
Er det egentlig også der er i gang med at nok de der? Ja, det er mig, der er i gang med. Nå. Hvor vi skal ud til det Punisher igen. Ja, det står bare. Nå, det er faktisk Anna, der laver alle de der healing der. Nå, hvad laver Shin så? Nå, han står bare til... skade. Okay. Han er bare en tanky gut. Vi er faktisk 3 levels foran. Ja, vi nakker på siden på det samme. Ja. Hun fik godt nok ondt. Ja, hun kom fuldstændig på mellemhold der. Ja. Nu er pandaen efter. Oh my god! No! God damn it. Du er da skide til ham. Ja. Det er lidt for hurtigt, så jeg kunne gøre noget. Nå, i den her, der er det ikke buske, der er det røgskyer. Det er slet ikke tænkt over. Ja. Nu var det død. Nå, det var dig. Nej, det var ikke dig. Nej, nej.
Ja, det er rigtigt. Du spiller ikke Sylvanas. Det glemte jeg lige. Okay, hvorfor står hun bare? Ej, det var sgu da dumt. Er det ikke lige før, vi har vundet flere, end vi tabt? Har vi det? Jeg sidder i tvivl om. Eller det er måske lige. Det er nok tæt på 50-50, tror jeg. Ja. Ja, det gør jeg. Okay, og så bliver MVP. Om det er Johanne? Who knows? Eller Chromie? Ja, Chromie har skadet på en måde. Det er også Chromie. Ja. MVP.